Sidste gang, jeg valgte at hive min kæreste Helena med på kanalen, der blev den til en del gange. Blev sygt rigtig mange gange. Så mange gange, at jeg tænkte, ved du hvad, vi er simpelthen nødt til at udnytte hende endnu mere. For at få endnu flere visninger og tjene endnu flere penge. Ja tak. Så ja, mine damer og herrer, Helena er tilbage igen på kanalen. Sidste gang, der lavede vi et meget akavet håndtryk. Det var der blevet kommenteret meget på, så det synes jeg, vi gør det tradition. Så tak for, at du blev med på, velkommen på kanalen. Ja. Ja. Oh no, gringe! Anyways, der er længe til hendes... Ikke engang lavet en joke, det er ikke sjovt længere. Så ja, Helena, i dag, der... Hvad så? Nej, hvad? Ja. Nå, det ved jeg ikke, jeg skulle sige. Det er fint. Jeg skulle sige Instagram. Hvad tror du, jeg vil sige? Nå ja, det gør sgu. Ja. Anyways, i dag så tænker jeg, at vi vil prøve en lille sjov challenge egentlig. En, jeg ikke rigtig kan lave. Ja, det kan jeg egentlig godt, men så er jeg måske bare lidt sus. Vi skal lave den, der ser bedst ud. Food draft challenge. Så det vi gør her, som I kan se på skærmen her. Vi har en draft, jeg går ind og vælger en formation. Og det du egentlig bare skal gøre, det er, hver gang der kommer en spiller frem, så skal du... Og det er dybt, det er faktisk dybt seriøst der. Ja. Du skal vælge den spiller, du synes ser bedst ud. Okay. Vi tager en... Det ved jeg ikke, vi tager en 4-2-2-2, whatever. Og vi vælger den første spiller, kaptajnen. Hvem synes du ser bedst ud her? Hvorfor gør I det her mod mig, IA? Altså, jeg vil jo åbenlyst nok sige Ronaldo. Som ser bedst ud? Ja. What? What the fuck? Det er den samme Ronaldo, vi snakker om, ikke? Hvem tænker du på, Ronaldo? Nå, jeg tænker på den anden Ronaldo. Du tænker på portugisiske Cristiano. Ronaldo. Ja, jeg tænker på pæn Ronaldo. Nej, det er da ikke pæn Ronaldo. Det er, han bliver faktisk kaldt fed Ronaldo. Okay, så han er ikke pæn. fordi han ikke er fed, så han ikke pæn, eller hvad? Nej, du vil det selv ud, som om han ikke var pæn. Fatphobic. Nå. Jeg synes han er, hvis du spørger mig, så er han klart den pæneste af de her fem. Og det er absolut kun derfor, jeg siger det. Man kan lige google et billede af ham. Okay. Du kommer, det værste er, at du kommer ikke til at hjælpe hans sag. Du viser dig et billede. Ja, nej, det kommer ikke til at ske. Ja. Nej. Altså, de andre er ikke rigtig pæne. Så ham i midten. Ja. Det er tyskeren. Gündogan. Nogen. Ja, det tænker jeg, han er meget flot. Men der er ikke rigtig nogen af de andre, der sådan er pæne. Så vi ved så at tage ham i midten, jo. Så vi tager Gündogan. Ja, det er også fint, og det giver kun med, og jeg er glad for, at du holder dig til draftens pointe. Ja, selvfølgelig. Vi skal have valgt angreb her, og... Okay, muligheder her, faktisk. Jeg ved, du har en ting for italiener. Hvad? Det har du ikke. Hvad? Okay, let's go. Måske nogle lidt bedre valgmuligheder her? Nej. Nej, det er bare... Nej, jeg sidder faktisk og kigger og tænker, Jesus. Altså, det er... De har taget alle de grimme. At det... og problemet er ham, jeg... Suarez. Jeg kan ikke rigtig se ham på det der billede der. Du kommer til at sige det samme, som da jeg viste dig billedet af Ronaldo før. Ja, han er ikke pæn. Han er rigtig grim. Okay, så tager vi Jesus. Vi tager Jesus. Nice. Gabriel Jesus. Hvis han ser den her video, det kan være, at han lige vælger at ringe til dig. Aha. Vi tager den næste. Offensive midtbane. What is this? What is this? For what? Why? Se, problemet er også bare, at der er de her dynamiske billeder, ja, for eksempel på ham her. Ja, altså, jeg tror måske, du vil synes, han ser okay, hvis du så et billede af ham. Her er Emil Smith Rowe. A few moments later. Han ligner sådan en lille tvælløjdre. Han er jo virkelig ikke pæn, ham her. Nej, okay. Altså sådan, han er jo virkelig ikke pæn. Nej. Så... Altså... Hvem bliver det? Jamen, jeg bliver nødt til at gå med tyskeren. Du tager Wirtz, okay. Jeg tager Wirtz. Ja, det er fair. Sidste midtbanespiller. I skal have valgt. Der er noget her, der må være noget her. Ja, han er Rice, der er han. Ja, han er faktisk en ret flot mand. Ja, yeah, Rice. Vi tager Rice. Vi er nede til forsvaret, venstre bakken. Jeg synes faktisk, det bliver bedre muligheder her. Spiser. Der er en portugiser. Dem har du en ting for. Nej, stop, nej, jeg har. Det har du. Nej, og det... Prøv at høre dig sådan. Ej, det har jeg ikke. Ej, det har jeg ikke. Nu kæft. Jeg tager Wow. Du tager Wow, Cancelo. Det gør jeg. Han er også et fantastisk valg, faktisk. Center back. Ej, noget nacho. Ligesom nachos. Og vil du høre det sjove, Helena? Du er den absolut første person nogensinde til at lave den joke med hans navn. Ej, hallo. Prøv at, før du opdagede comedy per dags dato, hvad har vi i dag? Okay. 9. juni, torsdag den 9. juni, der opdagede Helena comedy. Før det var der ikke nogen, der kunne lave sjov. Der var aldrig nogen, der havde tænkt over, at nacho lød som nachos, for eksempel. Så igen, altså, det er også sjovt for ham her, Gabriel Paulista. Du skal bevidderligt bedømme ham ud fra, at han står og ligner en, der er klar til at blive kommet i ansigtet eller sådan noget. Altså, ej, det er nu værd. Han ligner vist til at grave. Også det. Han ligner en, der lige har dræbt en af ham der. Ja, altså ved du, han ligner virkelig en, der er med i sådan en kartel eller sådan noget. Han er altså fra Mexico, så altså, chances are, you know. Okay, så vi har en svensker, så har vi en, der har dræbt en, så har vi ham der, så har vi en gammel mand, og så har vi Rocket. Og Rocket. Vi er nok nødt til at tage en svensker igen. Ja, det er nok, at du spørger mig sådan tydeligt valg her, og han er ikke engang særlig køn. Så ved du altså bare, det er slemme valgmuligheder, der er. Han er pæn. Du.
Han har pænt skæg. Tak for lige og tak for lort. Jamen, han har et pænt. Du ved godt, jeg kan lade mit skæg gro i 3 år, og jeg kommer til Mads, at have det godt. En fjerdedel af hans skæg måske. Mads, jeg ved det godt. Og så skulle du lige disse mig sådan. Nej, jeg sagde jo, at han havde et pænt skæg. Det er bare en call for. Og en japaner. Ja, Tomiyasu. Ja, hvor gammel er han egentlig? Han er 80 år. Eller bliver 80 år. Jeg ville have gældet på, at han var sådan start 40'erne måske. Det er lidt voldsomt, men altså fanden. Men altså, han er faktisk bliver. Synes du? What? Ja. Okay, er der faktisk? Okay, ved du hvad, han tager faktisk okay, ved du hvad? Ja. Hvad er det, der er faktisk? Han er faktisk pæn. Tomiyasu. Ja, vi tager det. Velkommen til holdet. Midtbanespillere rykker vi frem til her. En, du rigtig gerne vil have. Nej, faktisk ikke rigtigt. Nå. Faktisk ikke. Altså, det her draft, det er beyond saving. Altså, det kan ikke reddes. Nej, men der er kun én person. En person? Der er kun én person her, ja. En person, du, altså, de andre er så grimme, du ikke engang klassificerer dem som personer. Hey, Helena. I morgen skal vi så have pulled pork, eller skal vi have pulled crab? Sidste spiller på selve bænken. Okay, du vil gerne have mig til at tage Messi. Men det der er med Messi er... Here we go. Han er bare ikke særlig pæn. Virkelig? Vil du sige, at Ronaldo er pænere end Messi? Ja, en million gange. Okay, så det er jo GOAT-debatten, der lige er blevet sat der. Ronaldo er the GOAT, Helena har sagt det selv, fordi han er pænere. Altså, det er jo ikke ud fra, hvordan de spiller fodbold. Det er ud fra, hvor pæne de er. Ja, men du har sagt, altså, at han er GOAT. Ronaldo, altså, jeg tror ham der... Dinje? Ja. Jeg tror, han er pæn. Du tror, han er pæn. Han ser pæn. Du kan vitterligt se ham. Jamen, han ser pæn. Det er ikke en blind date, det her. Du kan vitterligt se hans ansigt. Jeg men tror, han, du er pæn. Han har et mærke. Jeg har ikke lige besluttet mig for det endnu. Shhh, kæft. Rice, vi er på reserven nu. 5 spillere tilbage, Helena. Og vi starter ud her med en masse sjove ansigter. Der er vitterligt ikke et normalt ansigt. De her to ude, de rækker tunge, den ene mere end den anden. Ham her, han ligner, at jeg skal stå og give den anal til en. Nej, lad nu være. Og ham her, han... Han er pæn, ham tager vi. Indica? Mm. Ah, du vil gerne have dick. Det er så fint. Oh my god, du er dum. Det er så fint. Oj! Der er en fucking flot fyr her. Er det ham der Mounts, du mener? Ja. Jeg synes, han er honorarily faktisk altså, virkelig flot. Han... Okay. Så hvis jeg bare så ham ja. For sig selv, vil jeg ikke kalde ham pæn. Okay. Men når man sammenligner med de andre muligheder her, så er han pæn. Så er han klart den pæneste. Ja. Come on, Helena. Let's fucking go. Mason Mount med damer her. Okay. Tredje, sidste spiller. Her, der kan du se Suarez almindeligt. Det var ham, du snakkede om tidligere. No. Du kaldte Suarez, eller sådan noget i den stil. Kan du se, hvad jeg mener? Ja, præcis. Nå, vi tager Sancho. Jadon Sancho. Og hermed, mine damer og herrer, den sidste spiller, vi skal have valgt til holdet. 5 spillere valgt imellem. Hvem siger du? Jeg tror, jeg tager ham der Samsted. Samsted? Mm. Ham der er fra Island, hedder det. Ja, ham tager vi. Og således... Er holdet fuldstændig, det hold da kæft, det sejler fuldstændig, men ordentligt set, hvem vil du sige er den pæneste af de her på holdet? Det er virkelig, virkelig svært. Ja. Faktisk, fordi der er bare ikke særlig mange pæne. Det må være ham, der brasilianer dernede på bænken. Renan Lodi? Ja. Han er den pæneste. Okay. Hvem ville du have valgt? Det ved jeg ikke, jeg synes Declan Rice er meget pæn. Nej. Cancelo? Mason Mount? Nej. Nej? Du er bare sådan til de der basic fyre. Hold da kæft. Basic fyre. Basic, kald du mig basic? Ja. Yeah. Til sidst er det en, vi skal have valgt en træner. Ja. Yeah. Så du tager bare. Jeg må have taget tyskeren. Du tager, ja, ved du hvad. Det er lidt en blessing, at han er her. Hey. Fordi alle de andre, Jesus Christ, you're going okay, men ham her. Nej. Jeg gider ikke sige noget. Blæsjen tager vi simpelthen, og således min dame var her. Jeg tror, det her er vildt det bedste, vi kan gøre. 169, det er meget passende. Du får 69 på det pæneste draft. Det er faktisk godt ramt, Helena. Honestly, kan man gøre mere ved det? Ikke, at jeg har tænkt mig at prøve anyways, fordi... Jesus. Så ja, det er draften, mine damer og herrer. Helena, tak som altid for at have været med. Det var en fornøjelse, håndtrykket her. Også det slet ikke, jeg ikke havde håndtrykket, det her bare siddet. Så ja, tak for at være med. Det har været en super stor fornøjelse. Jamen, velbekomme. Ja, ja. Godt. Ja. Ja. Anyways, mine damer og herrer, tak til Helena. Og er det sidste gang, du er på kanalen? Det håber jeg. Jeg kan mærke, at jeg skal til at finde et andet erhverv. Jeg havde regnet med, at det var min vej til at tjene masse penge det her. Hvis du ikke vil være med på kanalen, så skal jeg også have. Let's go, man. Come on. Sådan.
Og det er faktisk god lyd på den der. Fantastisk, så vi ses måske igen til en anden sjov draft challenge. Velkommen til at skrive i kommentarfeltet, hvis I har nogle sjove forslag til, hvad det kunne være. Og ja, mine damer og herrer, allerede kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi alle er med alle sammen. Hvis du nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til mere. Og vi ses. Hej.